Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag der skal vi simpelthen tjekke den nye Torbjørn ud. Der er ikke sket meget her, men der er sket meget med hans gameplay. Så lad os simpelthen lige tjekke det ud her i practice range. Lad os lige tage et hurtigt kig på, hvad der er sket. Spændende ting at sige, og vi udnytter det simpelthen imod nogle træningsbots. Så allerede her kan vi se, at der er to nye fine knapper, vi kan trykke på. Den ene, der er vist et bug, men man ikke kan se, hvad knap man skal trykke på, før man selvfølgelig gør det. Det er simpelthen hans gamle ultimate, der er blevet til en meget kortere version af det. Han skyder lidt hurtigere. Eller, han skyder ikke hurtigere, men hvad hedder det? Projektilerne, hans små lavaklumper, de flyver lidt længere. Samt han reloader hurtigere. Og så er hans shotgun også bare blevet meget stærkere. Og meget, meget bedre. Så har vi elefanten i rummet, nemlig hans turret. Og hvad er der sket med det, spørger du nok? Jo. Han kaster. Og den bygger sig selv op til level 2. Og begynder at skyde på det nærmeste. Eller den først får øje på. Du kan til gengæld også få den til at skyde det, som du skyder. Hvilket vil sige, at den skifter alt afhængig af, hvad du fokuserer på, så at den hurtigere får dræbt det, du beder den om. Den kan selvfølgelig ikke skyde gennem væg. Det havde måske været lidt OP. Men ja. Her har vi ham. Han kan stadig repareres og så videre, men udover det, så kan du også ødelægge ham. Det er en full cooldown. Du kan også sætte en ny. Du kan selvfølgelig ikke have flere på en gang. Men ja, jeg kan godt lige have ventet videre. Så har vi hans ultimate. Fordi nu hvor det her var hans gamle ultimate, han hamrer hurtigere og så videre. Det er fantastisk. Så har du selvfølgelig fået et nyt ultimate. Og det er et Area Denial ultimate. Ligesom Hammond eller Wrecking Ball. Der står her, at det laver en pool af brændende metaller, som skader modstandere, og modstandere med armor bliver skadet ekstra. Det vil sige, at alt hvad Brigitte giver armor, kommer til at dø. Hendes far counter hende. Det giver selvfølgelig lidt mening, men altså stadigvæk. Og ja, alt med armor, det bliver fuldstændig kværket. Så Torbjørn har der faktisk god mod. Hvad hedder det? Det var ikke engang meningen at skulle ramme det op. Kæft for genial. Så kan vi lige få ham til at skifte. Det er simpelthen, det er gennemtænkt det her. Men det counter simpelthen tanks nu. Og vi er i en rimelig heftig tankperiode. Så lad os prøve at bruge ultimate. Det er simpelthen det her lava, han sætter. Og det skader rimelig, rimelig meget. Og især på armor. Så ja. Lad os simpelthen prøve at se, om vi kan tjekke ham ud i et rigtigt game. Vi kommer ind midt i et game. Det er selvfølgelig lidt træls. Men sådan er det jo. Oha. Okay, vi skal simpelthen. Vi skal have gjort et eller andet. Vi skal. Åh, det har jeg nu lige pludselig. Jo. Abagandalas useless. Yes. Fantastisk. Op på payloaden med dig. Never mind. Du glæder bare ned. Det er også fint. Så går vi allerede kan sætte en ny. Sådan der. Du skal simpelthen bare kværkes. Samme gælder dig med. Kom her. Kom her, boy. Kom her, boy. Yeah, boy. Okay. Lad os lige reparere vores turret. Reparere, sagde jeg lige det? Seriøst? Okay. Så allerede nu kan vi mærke, at Torbjørn han er insane. Lidt OP, måske, det finder vi ud af. Men Anna, du var så low. Okay, så man skal simpelthen. Strategien er, at man skal i hvert fald. Nej.
Man skal i hvert fald sætte et nyt turret, inden den bliver udlagt. Det er i hvert fald helt sikkert. Fordi ellers så går den på en rigtig lang cooldown. Det har vi selvfølgelig ikke lyst til. Og et visuelt felt nu. Fantastisk. Okay. Vi kunne godt bruge vores ultimate nu. Det kunne simpelthen være fantastisk. Never mind. De har jo selvfølgelig en masse flyvere. Og med flyvere, der mener jeg ikke som fly. Der mener jeg godt nok... Der mener jeg godt nok, at det er folk, der kan flyve. Okay. Så det går udmærket lige her til sidst. Ja. Det kunne godt have gået bedre, og det ville have været fedest, hvis... vi kom ind i et game, der ikke var ved at slutte. Okay, den kom så helt om på den anden side, kan jeg så... Kan jeg så se. Det... Den står godt der, tror jeg. Den står rigtig godt der. Jeg ved det ikke. Måske skulle den have stået deroppe. Never mind. Det går ikke, det der. Nå ja, man kan jo ikke fjerne den, hvis den har angrebet inden for de sidste 3 sekunder. Så det er balanced. Yes, okay. Det havde jeg selvfølgelig lige glemt. En rimelig stor detalje, der lige røg der. Okay. Vores turret står et fantastisk sted. Mon ikke vi lige kan vinde her til sidst. Det er mega fedt, at Torbjørns turret lige pludselig kan komme sådan nogle steder hen, hvor det ikke lige plejer. Sådan der. Du kan se, mand. Nej, nej. Ram ham. Yeah, boy. Oh, ja. Og så vandt vi simpelthen. Vi vandt med den nye Torbjørn. Midt i et game, som de var ved at tabe. Ej, hvor cool. Så står jeg der. Fest. GG. Well played. Jeg kommer ind midt i et game, lige ved at tabe. Og så ændrer vi lige hele kampen. Ej, hvor nice. Det var simpelthen der, jeg lige kom ind. Ej, hvor nice. Ej, hvor nice. Jeg var lige kommet ind der. Det æder med mig i orden. Det er i orden. 12 turret kills. Jamen, der burde jo være mange turret kills nu. Det er jo mega fedt. Lad os til sidst lige prøve... Er der ikke noget freefall deathmatch? Freefall deathmatch, er der mere af det? Det ser ikke sådan ud. Okay. Jamen, så var det for den her gang. Jeg håber selvfølgelig, I nød den her video. Kunne I godt lide den, så husk selvfølgelig at smadre den like-knap. Abonner, hvis du ikke har lavet her. Join min Discord-server, hvis du ikke har lavet her. Og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.